den her form for jagt, som jeg har været med til med de mennesker, der lever af, det er jo nogen, der kalder rigtig jagt, fordi der er jo ikke mange mennesker mere i verden, der lever af jagt. Der er mange mennesker, der lever af at sælge jagter, men der er ikke mange, der lever af det. I Yucatán i Mexico, der er der 10.000 kvadratkilometer, hvor der ingen bor. Ja, den væsentligste grund, det er, at 8 måneder om året, så det totalt oversvømmet. Så er der kun nogle små øer ind imellem. Men ellers er der jaguar, tæger, skorpioner, alt det gode. Folk, de kalder det et grønt helvede. Vi kalder det helvedes paradis, for der var ingen mennesker. Og vi havde ingen destination. Vi havde ikke nogen fikstede planer. Det var bare at sætte sig op på hesten, og så ride ud af. De andre indianere, jeg jagede med, det var i staten Chiapas i det sydligste Mexico, ind i Belize, ind i Guatemala. Der lever de sidste mayaer, og de kalder sig Lacandon-indianere, og de bor i noget, der hedder Lacandonia, inde i de blå bjerge. Og de jager vildsvin og aber og rotter til at leve af, og jeg besøgte dem 5 gange. Og det var nogle fantastiske mennesker, men bare over den periode, jeg kom og gik og kom og gik, der begyndte junglen fuldstændig at skrumpe. Prøver at jage vildsmænd med de her to. Det er det næreste våben, du har. Og altså, med harpun efter ørnerokkerne ude i Indonesien, og med forlader hos mongfolket op på grænsen til Vietnam. De laver deres egen våben ind i junglen, som alle folk altid har gjort. Og med armbryst, og mig og indianerne, det er med buer og pil, og med salonrifler, det er indtil her. De havde kun 2 i hele stammen, og ellers så er det buer og pil, der løb ud. Så jo mere primitiv våbenet er, jo sværere er det jo at have held med sig. For eksempel i Australiens ørken, det er jo med boomerang og træspyd, ikke? Der er mange, der ser ned på dem og siger, at de ikke engang har nået stenalderen endnu. Men altså at kunne overleve derinde, hvor der er så lidt vildt med så primitive våben, så er de dygtige jæger.